Lunebyggerne, det er Lola. Okay, det lyder spændende. Vi er på vej. Vi skal på arbejde nu, og det bliver rigtig sjovt. Her er opgaven, venner. Borgmester Hornul i Vorno vil gerne have os til at bygge en vandmølle til Luniborg. Hvad er en vandmølle? Et meget stort møllehjul, som vandet løber igennem, så der bliver skabt energi. Som hjælper med at skaffe strøm til byen. En vandmølle er godt for den, for miljøet. Ja, ligesom den her cykeldrevne popcornmaskine. Jeres popcorn er klar om 3 kilometer. Vi spiser popcorn senere, Daffy. Nu skal vi forestille os en vandmølle, der er perfekt til Luniborg. Majtins vandmølle skal være virkelig stor. Ja, og den skal kunne flytte masser af vand. Lameller af træ er sikkert bedst. Stærkt! Vi må placere hjulet, hvor der er stærk strøm i vandet. Det er let nok. Mundre melodier floden, selvfølgelig. Perfekt. Nu hvor vi har design, kan vi tage ud i skoven, hvor floden er. Sagde du, at vi skal skoven? Helle, er du bange for skoven? Nej, hvorfor siger du det? Fordi du gemmer dig under bordet. jeg gemmer mig ikke. Jeg tjekker bare, om der er termitter. Det er der ikke. Så det er byggetid. Byggetid. Det er byggetid. Nu er det tid. Giv den gas. Vores team skal ud på en byggeplads. For jobbet kald og skynd dig med mig. Hey! Det bliver ikke lej. Kom afsted, for vi bliver betalt. Der er intet, der er for banalt. Vi bygger alt. Hør, naturen kalder. Vi er de bedste. Helt i top. Og nu i chancen vil vi aldrig give op. Vi skal uden for den slagne vej. Den prægtige natur. Man kan høre vinden i træerne og græshoppernes piben. Den lyd der er ikke græshopper, Lola. Det er Pelle. Er du sikker på, at du ikke er bange for skoven? Okay, jeg indrømmer det. Jeg er bange. Jeg har hørt, der er et monster herude, der hedder Sebastian. Det bliver Storfod. Åh, mener du det der bedst med rød pels, et højt brøl og store fødder, der kan knuse en bil? Lige præcis. Kender ham ikke? Bare rolig, Pelle. Storfod findes slet ikke. Ah, det er Storfod! Da-da-di-da. Da-da-di-da. Jeg siger, hvad foregår der her? Han troede, du var Storfod, borgmester Livorno. Lad dig ikke skræmme af legenden om Storfod. Jeg siger, jeg har boet i Luniborg i mange år. Jeg siger år, og jeg har aldrig rendt ind i ham. Se, Pelle. Borgmesteren siger, at du ikke skal bekymre dig. Hey, du skal bare fokusere på at bygge min vandmølle, okay? Nå, I må have mig undskyldt. Jeg skal til et møde op ad floden. Lad os bygge den vandmølle. Storfod findes slet ikke. Okay, Daffy, du må godt læse af nu. Modtaget. Hovsa, har I tabt en stamme? Bare rolig, Pip. Jeg tager den. Nej. Hvad er det til Storfods brøl?